er det tid til vandbehandling. Og jeg er Svært Thorsten Junior. Well, now that's over. I see your motives inside, decisions to hide. Back off, I'll take you on. Headstrong to take on anyone. I know that you are wrong. Headstrong, we're headstrong. Back off, I'll take you on. Headstrong to take on anyone. I know that you are wrong, and this is not where you belong.
godt gjort det lidt bedre. Det er for meget vand, og det var ved at komme op allerede. Her sidder vi efter anden runde med Andreas Bandkær. Og hvordan har du det i øjeblikket? Jeg har under lidt. Der er reageret, og omkring halvvejs, der var jeg lige ved at give op. Der er lidt lidt at smække på det. Jeg har tekniske problemer her på... Det var vist de grå sider, der kom ind i billedet. Ja, vi fortsætter interview. Ja, jeg var ved at give op halvvejs. Ja, hvordan synes du selv, du klarede det? Var der noget, du kunne gøre bedre? Altså, efter det vi gjorde, har man brændt lov. Jeg er nok ikke helt hamlet op. Det er jo det. Man kan gøre det bedre næste gang. Så sidder vi her efter tredje runde i studiet sammen med Steffen Brandt. Og Steffen, hvordan har du det sådan lige nu? Det gør. Ja, hvad var det lige der skete? Fordi det virkede som om, at du lige pludselig gik død. Ja, men der er en lille historie ved det der. Ser du, fordi for 5 år siden, der vejede jeg cirka 380 kilo. Så det blev så alvorligt, så jeg blev nødt til at få syet min maversæk ind til hans størrelse. Og det er så bevirket, at jeg ikke kan have så meget i den, og det har jeg ikke lige tænkt over, dengang jeg bælte den 1,5 liter. Så den kom ikke helt ud. Så det vil sige, at hvis du skal være med igen en anden gang, så vil du eventuelt kun gå ind på 1,5 liter. Ja. Hvordan synes du så ellers selv det gik, og var det noget du gerne vil gøre bedre næste gang? Ja, jeg vil gerne have 1,5 liter i stedet for 1,5 liter. Og her har vi nogle billeder, hvor vi ligesom kan se, at den er ved at gå rimelig meget i stå. Ja, men det er så der, hvor min mavesikkerhed det er flægtet. Det kan ikke have mere. Jeg har spist 2 bøger i dag, der 2,5 liter. Så kom den ud. I gode grunde, så kunne jeg ikke holde til det. Hvor smart synes du så egentlig selv det var at spise og drikke så meget, inden du skulle ind til sådan noget her? Og vi sidder her i studiet med Niels efter flere runde. Og Niels, hvordan har du det lige nu? Jeg føler mig tom. Jeg er faktisk misforstået den her konkurrence. Jeg troede, de gik ud på at se, hvor meget bræk man skulle få ud af det. Fordi at det virker sådan mere sofistikeret på en måde. Ja, fordi altså, når vi ser på billederne, så vil jeg sige, altså, der er lidt mere end 1,5 liter der. Nok nærmere 4,5 liter. Ja, men det var sådan, at vi var jo i Tyskland i dag, og min storesøster, hun var tvang mig til at spise McFlurry. Det var ikke efter eget valg, vil jeg godt sige. Og jeg er sikker på, at de har fint på det tidspunkt. Og nu skal vi finde frem til vinderen af vandbæltet. Og fjerdepladsen går til Steffen med 38,3 sekunder. Where is the moment we need it the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Tell me your blue skies fade to gray, and tell me your passion's gone away, and I don't need no carrying on. Og så er det spændende. Og anden går til Niels. Stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. Og så har vi vinderen med 12,1 sekunder. Anders, du har Tell me your life's been way offline. You fall into pieces every time, and I don't need no carrying on. 'Cause you had a bad day, take one down. Sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie. You're coming back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Hvad er det? Nej, vi skal tage vand. Har vi ikke noget vand?
Så er det tid til JetBrains spiller vand på en 1,5 meters flaske. Og have fun! Smokestack spitting black soot into the sunny sky. Carsten Junior, ja, svært, og så er det tid til vandbadning. Here to the Indian's eye. Jamen, jeg gik nu rækkefølge. Hvordan er du sammen? Der er tid til vandbadning, og så får jeg vand. Her på JetBrains-showet. Om igen. Han er kun bankgear. Han skal lige have et skub. Goddamn right, it's a beautiful day. Goddamn right, it's a beautiful day. Vandbadning. Hvad er jeres første start af jul? Yeah! Girls in the sweet pink ribbon in her Bare kør! She's crawling out the window cause her daddy, he just don't care. Come on. Oh, goddamn right, it's a beautiful day. The clown with the frown driving down to the sidewalk fair. Finger on the trigger and the table gives quite a scare. Oh, goddamn, it's a beautiful day. Oh, goddamn right. Jeg sidder her i studiet, hvor der brændt efter første runde. Anders, hvordan synes du har det godt? Det er fordi, der er først på så. Godt lidt. Jeg er ikke klar. Hvad er det, skal ikke starte? En gang til. Vi beklager, der er tekniske problemer i vores studie. Vi fortsætter interviewet. Fortsætter. Ja. Kom så. Ja, der er til og omkring halvvejs. Det er gang, men altså ikke min skyld.